Hej alle sammen. I dag vil jeg gerne vise jer, hvad for noget tøj jeg regner med at tage på til første skoledag. Ja, men det her det er det tøj, jeg regner med at tage på. Min halskæde fra H&M og den her ring. Boy. Det er School I Hate You. Blinkesmiley. Den har også nogle folder her på armene, det ser meget fedt ud. Ja, og så de her shorts. Trøjen, den er fra New Yorker. Og mine shorts, de er fra Terra Nova. Derudover så skal jeg også have den her taske med nogle nitter-agtige. Den skal jeg også have med. Vi har iPads på min skole, og den kan sådan have en iPad og punkt og hvad man nu mangler. Både skulder og kan bruges som håndtaske. Det er pisse smart. Jeg elsker den. Vi regner med at lave en giveaway snart, når vi kommer på de 50 subscribers. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, at komme ud og finde en gave til den heldige vinder sammen med Sille. Det bliver rigtig godt. Nu vil jeg sige farvel herfra. Hej hej!